Det er altså ikke nemt at... Nu, prøv, hunden, kan I ikke løbe derud i rummet? Sådan, ja. Og de to lys er Bernhard og Majse, og de er søskende. Og hvor gammel er det, de er, Rikke? Har du styr på det? De er 10 måneder. Og de to lys er ikke færdige med at vokse. Det er store labradoodles. Og så er der en helt stor sort, og det er Buddy, og han er næsten to, og han er færdig med at vokse, og han er så til gengæld også små 10 cm højere. Og så er der en med en tyk sort pels, og det er en flat doodle, og den er omkring en 10 måneder, mener jeg. Så tre labradoodler og en flat doodle. Og Rikke. Og Rikke har Buddy og Bernhard. De to kastrerede drenge. Ej, lige nu, der ved de ikke, de er kastrerede. Det er også underligt, at jeg skal stå helt herovre, ikke også? Og vi står og snakker med Rikke om, at Rikke har trimmet Bernhard den sorte, nej undskyld, Buddy den sorte, sådan lidt løbende. Og det vil sige, at hun sådan nærmest konstant piller lidt ud af pelsen på ham, hvilket betyder, at der også konstant kommer nye, som konstant vil af. Det mere rigtige ville måske være, at man tog dem alle sammen på en gang og fik, fik det simpelthen i bund. Og så ville man kun skulle gøre det de her 3 gange om året cirka. Men så skal man tage det hele på en gang. Man kan også vælge at tage lidt hele tiden. Nu kan se, nu står hun der og piller lidt af. Og ikke er specielt systematisk, kan man godt sige, ikke Rikke? Det ligger ikke til mig. Nej. Men hvor høj er det, han er? Hvad var det, nu at komme til? 68, tror jeg. Og det kan jo godt være, at han er vokset siden. Han ligner altså en, der er vokset siden. Altså, jeg har forsøgt, dengang jeg skrev med hans brors mor. Ja. Og de var nogenlunde lige høje. Jeg mener, det var lige omkring de 70, men det var altså med sådan en slatten målebold. Ja, så. Ja. Sådan der omkring. Ja, omkring 70 og 36 kilo. 36 kilo slank, skal vi lige sige. Så det er altså en kongepudel og en labrador. Nej, I skal ikke helt ind i kameraet. Og der var så lillebror og lillesøster. De har altså samme forældre, de har samme fædre, de 4 hunde, der er her. Men ikke samme mor. Og den med de mest pels lige nu, sådan lidt grob i skidt. Det er Majse, og hun er netop gråbeskidt, fordi hun trænger faktisk til at blive trimmet. Og det vil sige, at hendes pels er svært ved at gøre sig ren. Og så bor hun altså også udenfor. Jamen, jeg skal lige have søster med. Ja, så kommer alle de andre i stedet. Hvad? Der kan man se, hvem er bedst opdraget her, hva? Hvem har mest lyst lige nu, hedder det, hvis bare. Nå, er det ja. Pænere? Ja. Og pigerne her, de er... Og allerede op omkring små 60, sådan omkring en 57, plejer vi at sige. Og det er derfor, jeg også tror, at Buddy, han er løbet over de 68. Jamen, det kan godt være, hun lugter rigtig godt, fordi at herude har vi sådan cirka 90% af tæverne i løbetid lige nu. Så det kan godt være, at hende der, hun ikke er, men så er dem, hun går sammen med. Så